Hej, jeg hedder SkateGaming.dk. Det her det er en... jeg hedder Nora, men det her det er en tutorial til, hvordan du kommer op på 2 klodser i Minecraft. Så det første du skal gøre, det er, at du trykker på space. Altså prøver at hoppe op, imens du trykker på W, og så hopper du klodsen over. Og så kommer den igen, altså når du er inde i PvP på en server, så kommer klodsen igen. Men så står du heroppe, og så kan du bare hoppe en gang til, uden at trykke på W, bare trykke space. Det ved jeg så ikke lige, så jeg ikke lige ved det. Men så kan du bare trykke space, når du har gjort det der. Kan du bare trykke space, og så er du her. Så fuck dig lav, det var det. Så vi ses på en anden tidspunkt. Hej.